Noah Larsen, der lider af en alvorlig muskelsvindsygdom. Derfor blev der i dag danset zumba for Noah. 150 mennesker dansede for drengen her. Det er simpelthen for at støtte godt formål og for at danse noget herligt zumba. Noah lider af den uhelbredelige muskelsvindssygdom Duchenne muskeldystrofi. Han har kun omkring 10 år tilbage på benene. Derefter vil han være så svækket, at han skal sidde i kørestol. Få år senere vil han ikke kunne trække vejret uden en respirator. Jeg tror slet ikke, jeg kan beskrive med følelser, hvordan jeg har det med, at der kommer mennesker, der vil danse med min søn. Altså det er bare fantastisk. Pengene fra dagens arrangement går til en stamcellebehandling i Ukraine, som forældrene håber kan hjælpe sønnen. Ken og jeg vil ikke kunne leve med os selv eller se Noah i øjnene om 10-15 år, når Danmark kommer med på banen med stamceller, og måske siger, nu kan vi hjælpe drengen med Duchenne. Så vil vi jo ikke kunne se os selv i øjnene, og vi ikke forsøgt det nu, hvor han er så lille. Der har gennem længere tid været en indsamling i gang, og med de 18.000 kroner, der blev samlet ind i dag, er der nu nok til den første behandling. En familie på Møn bliver nu offentlig